Plus, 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 plus. Nej. Okay, er du klar? Ja. 5 flade flødeboller på et flat fløde. Ja, lige præcis. Og hvis du også godt kan lide flødeboller, så har vi altså lavet vores helt egen flødebollekage. Det har vi. Så. Så er der chokolade. Og vi er bare mega glade. Jeg elsker, at du lige tog mit rim og bare gjorde det færdigt. Sådan. Nå, dig klar. Er du snart klar med noget chokolade til mig? Ja, det var der må gerne være nogle gode chunks også. Chunky chunky. Det er fint. Bare ned med, bare ned med møget. Nej, ikke nu. Gustav, vi vil gerne have store chunks. Ikke så små. Sådan. Ja, ned med et. Nå, Gustav, nu har vi lavet den her bund her, ikke? Mm. Så skal vi pynte den bagefter med flødeboller og ting og så her. Ja. Flødebolleskum og sådan noget, ikke også? Det er også godt. Ja, og nu har vi gjort det her rigtig lang tid. Altså dig og mig, vi har lavet go-cook sammen. Ja. I rigtig lang tid. Og det er jo lidt tv-agtigt. Mm. Så spørgsmålet er, om vi skal... Skal vi snyde med den her, Gustav? Skal vi lige... Skal vi knipse? Eller knip. Skal vi lave den der... Du må vælge knipse eller... Okay. Tada! Så blev vores kage bagt. Ja. Nu er den halvvejs færdig. Nu skal vi bare lige pynte den. Ja. Vi skal lave noget flødebolleskum. Så skal vi lægge den her til side lige. Jo, lad os gøre det. Herovre. Yes. Så Gustav, vi skal bruge noget vand og noget sukker. Ja. Fordi vi skal nemlig lave en brandvarm sukkersirup. Så skal vi bruge nogle æggehvider og en rørmaskine eller piskeris. Hold det var godt ramt. Vil du squeeze 100 gram? Det kan du tro, jeg vil. Plus, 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 plus. Nu du flexer dig lidt, altså. Prøv at blive flexet. Kom så, 10 gram mere. Kom så! Ja! Ja! 101! Sukker og glukosesirup, og så har jeg noget vand. Sådan. Så skal vi bagefter have noget vanilje, men det gør vi altså lige til sidst. Mm. Vil du være den, der pisker ægget videre? Ja. Til en meget, meget luftig, stiftpisket, til vi kan lave æggehvide til standen. Ja. Okay. Skal vi teste nu? Ja, vi tester nu. Jeg vil gerne teste. Må jeg ja, godt teste? Ja. Nej! Aha, det virker! Godt. Ikke videre. Er klar? Yes. De er luftige og stiftpiskede. Prøv at se her, Gustav. Nu er min sirup, den er ved at koge op nu. Ja. Lige nu, der siger det... Butter. Men det skal det ikke. Nej, det skal sige hvad? Butter. Vi skal have alt vandet fordampet. Og så skal sirupen op og ramme 117 grader. Så vand og sukker og glukosesirup. Ja, ja. Åh, prøv at se. Hvad siger den nu? 108. Åh! Ha, se. Nu kører den. 110. Hoha. 111. Ej, hvor er det sejt. Ja, ikke? Og prøv at se. Nu kan man også se hernede, at den siger... Den siger 116. 116,7. Vi er meget tæt på. Man kan også se nu, at det er nogle ret tykkere bobler, ikke? Og ja. Nogle sejere bobler. Det, man skal passe på, det er, at den ikke brænder på og bliver gylden og bliver sådan karamel. Vi skal stadig have en lys karamel, bare brændvarme. Det kan ikke finde ud af, den går. 118! Bum, vi er der. Bum! Kommer lige lidt vanilje i, Gustav. Bum. Er du klar til at piske på livet løs? Ja. Ja. Fordi det, vi skal have nu, det er, at vi skal piske den her meget varme sirup, for endelig en voksen til hjælp jer, ned i vores marengs. Men vi skal piske det, hvor det her kommer ned i en tynd stråle. Så Gustav, du pisker, som du aldrig har pisket før, og kommer godt rundt. Og så hælder jeg i en tynd stråle. Pisk. Kom, pisk. Åh, det er svært. Få det pisket godt rundt. En sarm. Er det hårdt? Ja. Men det der er nu, du skal faktisk stå her og piske de næste 10 minutter. Vi bytter. Går du så ud og holder pause? Ja. Okay, så står jeg her og pisker de næste 10 minutter. Hej.
Så goes down. Ja. Yeah. Prøv at lade os af. Hvor sejt der ligger det blevet, hva'? Det falder ikke engang, når den dingler, hva'? Så. Og så ved jeg, om du har fortjent at få sådan en her. Det har jeg. Gustav, vi skal have bredt det her ud. Vores lækre flødebolleskum. Ja. På vores chokoladekage. Og der finder jeg lige sådan en basse her. Hvis du nu smider det på, vil du så ikke være rigtig god og glat til sådan helt fint ud? Se, Gustav, mens du gør det der, så har jeg faktisk lige smeltet også noget chokolade med lidt kokosolie, så den bliver sådan lidt mere flydende og lidt mere blank. Må godt. Ikke nu. Det er ikke helt lige nu. Nej. Kan vi så tage en ny? Er det fordi, du gerne vil spise den ske? Ja. Jamen, så gør det. Her, så bygger det, så gør jeg det færdigt. Ta-ta. Den er flot. Det er den i hvert fald. Det ligner faktisk en fløde. Prøv lige at se, det har faktisk samme farve. Det er altså, med tæt på. Det der så er nu, Gustav, det er, nu skal vi have den ud af formen. Ja. Og det kan godt betyde, at den måske kommer til at krakke en lille smule, men vi tager chancen. Ej, ved du, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke få sat på. Jeg tror, den her den er bedre. Hold nu op. Vil du holde den her? Sådan hold den, så den ikke svupper. Jeg kan prøve. Ja. Oh. Hør de det? Ej, der var ikke lyd. Okay, jeg synes faktisk, det her det er et kæmpe succes. Og så skal vi lige have den her og den her. Og så tror jeg, Gustav, hvis vi er heldige... Ej, vi kan få den op af formen nu. Men kan vi uden den knækker? Nej. Jo, kom, hiv! Du skal hive formen! Hiv formen! 1, 2, 3, væk! Nej! Det var eddermame vellykket. Så! Er du klar? Ja. Det ser virkelig godt ud, det der. Prøv lige at se det snit der. Hva? Chokoladekage, fødebolleskum og lækker chokolade ovenpå. Nu skal vi altså smage. Ej, der var det ikke så meget kage her. Okay, du tog bare rent dødboldskum. Okay. Det er godt, det her. Det kan noget, det her. Og tusind tak til jer for at kigge med. I må meget gerne smide en kommentar, eller give den her video et like. Og så nå med en klokke, Gustav. Jeg kan aldrig nogensinde huske det. Ja, hvis vi trykker på den klokke der, så får I altså en notifikation hver gang, at vi lægger en ny video op her på kanalen. Og det vil I ikke gå glip af? Nej. Nej. Så gør det. Og nu tror jeg, du kan få den her. Mm.